Jeg står her med kampens to målscorer profiler fra Midtjylland, Martin Hansen og Michael P. Vi starter med dig, Martin. Du spiller en rigtig godt angrebskamp. Hvad laver du? 7-8 mål. Men resultatet, det var ikke det, du havde håbet på. Nej, det må jeg sige. Altså, vi kunne ikke få bedre udgangspunkt end at få Skanderborg på hjemmebane i første kamp. En ny hal her for de fleste af os. Så vi har set meget frem til det her, og vi har glædet os rigtig meget til at komme i gang. Men vi må sige, at Skanderborg de spillede med det, de kunne, og det gjorde de rigtig godt. Så fuldt fortjent sejr til dem i dag. Hvad er det, der gør forskellen i dag? Jamen, de spiller lange angreb og er tålmodige, og så straffer de os på, på deres kontra. Vi har nogle dumme skudinger imellem, og der ligger bolden bare lidt i den anden. Michael P., specielt i anden halvleg, der virker det samme om, at det var fuldstændig ligegyldigt, hvad helvede du gjorde, så røg bolden bare i mål. Ja. Så alt er, som det plejer? Ja, så alt er, som det plejer i anden halvleg. Nej, det synes jeg egentlig ikke. Jeg synes, at vi spiller godt i anden halvleg. Vi spiller godt i 25 minutter, 20 minutter i anden halvleg, hvor vi spiller lang tid, som Martin siger, holder bolden i gang og får dem til at flytte os, og vi er gode til at hele tiden løbe i zonerne, hvor de ikke er. Og det gør så, at jeg kan få plads til mit skud mellem toerne, eller mellem træerne og toerne. Så det er ligesom det, jeg synes, der gør, at det er derfor, mine skud de sidder godt i det. Held og lykke med den videre sæson, drenge. Tak skal du have.